Hej alle sammen. I dag der skal jeg lige... shit, kameraet det var lige ved at falde ned. Stiller det lige her, så rykker jeg et andet sted. Men, der er sådan en lorteplet lige der. Nå, men hej. I dag der skal jeg sådan... fordi jeg ikke må bruge min telefon eller noget til at lægge min læbestift på. Så jeg vender lige flipskærmen, så den ikke... Ja. Så mine larmer mega meget. Nu er jeg klar, og jeg ved ikke, hvor jeg kigger hen lige nu. Altså... min lille søster, der taler til mig. Og kameraet, det står lige her. Nu prikker jeg om på kameraet. Og jeg aner ikke, hvor det er, jeg skal kigge. Det var bare lige hånd. Men jeg aner ikke, hvor jeg skal kigge hen. Men det er egentlig bare... jeg ved ikke, hvad det er, jeg putter nu. Det er egentlig bare den her lysrøde Babylips og den her hvide Babylips. Jeg lægger ud til det her af, som jeg har taget på. Den her. Og så kommer jeg lige tilbage. Nu er jeg tilbage. Nu skal jeg lige samle den her op. Og så er vi klar igen. Jeg prøver egentlig bare at putte den her på det sted, der jeg skal prøve. Og som I kan se, så er der ikke særlig meget tilbage. Og nu prøver jeg altså bare lige noget på. Og hvis I kan høre nogen snakke, så er det bare min far, der snakker med min storebror, fordi han lige har fået en barn. Ej, hvor er den der plet, der også bare irriterende. Fordi jeg har sådan en plet til sværlig midt i skærmen. Sådan. Jeg ved ikke, om det er det godt. Men jeg er også vant til at lægge det her på mig selv. Så... nu vil jeg egentlig bare lægge den her på. Den her. Ja. Og jeg aner ikke, hvordan jeg lægger det her lige nu. Ej, det rammer min røgtand. Jeg har sådan en røgtand der, så det er... jeg har en røgtand her. Nå. Og så nogle, de gør virkelig sådan her, så ruller den bare helt ud. Men der er også andre, de gør bare sådan her. Jeg ved ikke, om det her er godt. Men nu vil jeg egentlig bare vende flipskærmen. Det gør jeg nu. Og så skulle jeg lige bange, så er det fordi, at den her siger... og det er så irriterende. Men det her det er egentlig bare min sidste... nej, jeg vil ikke sige det er min sidste video, fordi... men jeg er bare ikke lige så meget herinde mere. Fordi jeg har meget at se